Og i dag har jeg det super ringe. Jeg ved ikke. Det er virkelig dårligt. Jeg har endda spist træve og alt muligt. Og så prøv at se mine øjne, mand. De hænger, det hele hænger bare. Nu er klokken 12:15. Jeg er stadig ikke kommet op af sengen. Men jeg skal ind og mødes med Linnea her. Klokken... Nå er det 2:30, så jeg burde nok snart komme ud og fjerne. Se hvor flot. Michael Bublé. Ja. Tror du, der har valgt musik? Ja. Glædelig, hvad er det? 15. Vi holder juleaften her. Det er julemad med laks og fransk landskænke. Og jeg har været på slås i byen, så jeg slog en, og så havde han åbenbart en jernplade her. Og så... Nej, det er ikke rigtigt. Jeg har fået 4 sten herinde. Hvorfor? Fordi jeg skulle skære en bøjle over, så hakkede jeg ikke. Jeg træk til knive i eftermiddagsliv. Ej, jeg står ikke op så sent. Klokken 12. Hey, havde du sådan en nok oplevet? Du skulle have set min appelsin, men den er her ikke. Altså, jeg lavede sådan en appelsin med lidt ligger og bånd på, ikke? Så det dufter godt. Og jeg har faktisk også lidt 2 jul... Nej, det er ikke julelys, de er hvide, men... Jeg har set jul på Vesterbro. Det er, hvad jeg har bidraget med. Der er julet. Ellers har jeg altså ikke rigtig lavet så meget julet. Jeg har drukket gløgg i dag. Jeg har lavet gløgg. Virkelig godt. Jeg var lige i gang med traileren til en porno. Altså, oh my god. Jo, lad os det. So, try me. Hi, I'm Maestro Mouse. Put a song on my music stand. Okay, and I'll play it for you. Jingle bells. Great choice. Må jeg prøve at skifte? Han vil være hovedet. Deck the hall. A Christmas classic. Glædelig jul. Jeg har ikke hørt nogen julesang i radioen endnu.